Ja, det skal nok blive rigtig grimt. Så det elsker vi det her. Vi elsker det allerede. Det bliver super grimt. Så det skal nok blive grimt. Sådan. Hej alle sammen, det er Mandiel her, og velkommen tilbage til endnu et super fedt afsnit OP Prison. Oh yeah, baby. Og der var jeg sgu lige ved at glemme, hvad det var, vi skulle optage i dag. Men det er selvfølgelig OP Prison, vi skal optage i dag. Lige nu, der står jeg oppe i det lille skur, som jeg har oppe på overfladen. Og jeg har valgt at lave den her løsning med, at man skal ned igennem det her lange rør for at komme ned til mine ting. Og så er jeg lige skrevet her på eget ansvar. Gradvist har vi jo fået flyttet tingene ned, og sidste gang fik vi jo lavet et super lækkert kisterum, og det blev jo sindssygt lækkert, venner. Super fedt. Så hvis der er nogen, der ikke fik set det, så kan I jo tage et kig på afsnittet sidste gang. Men siden sidst har jeg lige fået lavet den her lille hop færdig. Jeg tænkte, det kunne jeg godt lige gå og arbejde lidt med. Er der slet ikke noget lyd på her, eller hvad? Er der slet ikke noget lyd på, El? Jo, der er lyd på, der er bare ikke musik på. Sådan der. Fint. Men I kan se, der er mit kisterum der, så er vi DME Shop. Den skal vi arbejde på i dag. I kan se, jeg har ikke gravet ud til den. Jeg har kun lavet den her ting, hvor man kommer ned. Her har vi poolområdet, og her har vi, det ved vi ikke endnu. Og der er heller ikke gravet ud til den, så ja. Kisterummet har vi her. Jeg ved ikke, hvis der er nogen, der ikke fik set sidste afsnit, så kan I lige hurtigt få en opfrisker. Det var det, vi byggede sidste gang her. Hvilket blev super godt. Jeg kan rigtig godt lide, jeg ved godt, den her mix med diamant og de andre ting, det er måske ikke sådan det, man ser typisk, men jeg synes, at så er der ligesom sådan en rød tråd fra hele portalen, eller hvad vi skal kalde ting, hop-indgangen her, eller hvad vi nu skal kalde den, ikke? Indgang her, det matcher det hele, og så indikerer det lidt, at vi har nogle dejlige værdier herinde, ikke? Det synes jeg er mega lækkert. Okay, men vi skal jo, hvordan fint er den kartoffel kommet ned? Okay, det var ikke det, vi skulle. Men vi skal have lavet en shop i dag. Og vi skal finde ud af, hvordan vi gør det bedst muligt. Og jeg er lidt i tvivl om, hvordan vi gør det. Jeg tænker måske, at vi kan grave, at vi kunne grave ned en gang. Ja, selvfølgelig skal vi grave ned, men vi kunne grave ned, så vi laver en firkant, der tilsvarer fuldstændig det her. Bare nedunder, så kunne der være sådan nogle forskellige jobsting. Så lad os prøve at grave en gang. Hvis jeg så lige graver ned en gang. Sådan der. Så er vi et godt stykke nede, måske en gang mere. Og så kan vi jo sådan ligesom begynde at gøre sådan her. Det vi så lige skal finde ud af, det er, at hvor... Sådan der, yes, så kan vi grave den her vej nemlig. Så kan vi hurtigt, så får vi også et pænt loft at kigge på. Det bliver ret nice. Sådan der, så hvis jeg lige graver ud her, så tror jeg, det bliver rigtig godt, venner. Jeg ved godt, at vi har lavet sådan, de sidste bagsen har været sådan total hyggenbyg. Så, men det skal der også være plads til. Fordi jeg tænker, I skal være med på den her lille rejse herinde, hvis jeg bare bygger det, jamen altså, så er det ikke så sjovt. Det synes jeg i hvert fald ikke. Jeg synes, I skal have lov til at være med på hele rejsen her. Hvordan det hele blev til. Aliens shop inde på OP Prison. Hvordan blev det til? Det er folk nødt til at se. Eller, det bilder jeg mig ind lige nødt til at se. Okay. Lad os se, hvad vi har at gøre godt med her. Kan vi få en shop ud af det område her? Det er jo sådan lige det, der er spørgsmålet. Nu lyser vi lige en lille bitte smule op. Der skal vi skal selvfølgelig tage højde for, at der også kommer en nedgang herover. Aha. Så det kan vi jo nok lige så godt bare gøre plads til med det samme. Godt. Så hvis, det kunne være, at jeg skulle finde nogle blocks, så vi rent faktisk er helt 100 på, hvor det hele skal være. Hvad er det, der bliver ved med at sige? Bimle og bamle modtager vi nogle... Nå, det næste bliver level op. Det er rigtigt nok. Min excavation skill her. Den her udgravningsskillen her. Den er jeg bare i gang med at level fuldstændig. Godt, lad os se sådan her. Vi skal sørge for, at rummet minder så meget om det ovenover, som overhovedet muligt. Lad os se, der kommer vi nok til at gå lidt for langt. Og så de der, de skal væk igen. Sådan der. Godt. Fint. Og hvad med herovre? Kan vi gå en blok længere ind? Det kan vi nok ikke. Det er fordi, den her ikke er helt færdig. Så hvis jeg finder nogle bloks her, lad os prøve at se. Vi kan jo faktisk flyve op lige her. Og så skal vi ned i kisterummet en gang. Lad os prøve at se her. Kom nu, ned. Fordi jeg flyver, så kan man ikke slå det fra, eller hvad? Kom on, jeg skal ned. Jeg skal have nogle blocks. Var det ikke herover eller var det her? Jeg kan ikke lide. Der smider noget jord i stedet for. Hold da op, Alien, han er god til den her med knapper. Okay, vi har nogle diamantblokke, vi har nogle emeraler, vi har nogle guldblokke. Vi tager lidt af det hele her. Gustav, han smider bare om sig med penge. Han har masser af monitors. Han er fuldstændig fløjtende ligeglad med sine monitors. Det er også okay. Det skal der også være plads til.
Lad os se. Og der. Lad os prøve at se. Så skal vi... Skal jeg huske at grave ned sådan her? Jeg kan lige så godt grave helt ud. Sådan der. Der. Godt, godt. Så dækker vi lige til her. Fint. Aha. Og den skal dækkes til der. Og det der, det skal også være emerald. Sådan der. Og det kan vi også lige så godt gøre herover. Sådan der. Bum, bum. Så er der sådan ligesom taget lidt højde for den. Så skal vi også tage højde for, det er jo, var det den her, vi valgte? Det var den her, vi valgte, var det ikke? Det var den, vi valgte til det dejlige, den dejlige shop. Fint. Det var det nemlig. Så gør vi sådan her. Det er sjovt. Den første af de her larmer altid rigtig meget. Jeg ved ikke helt, hvorfor det er. Den har armboldlyden. Så ja. Jeg ved det faktisk ikke. Der må jeg være svaret skyldig, men den må jo tælle for et eller andet også. Så det er... Ja, ja. Det er også fint. Det er sikkert også alt sammen meget fint. Nu skal vi finde ud af, hvor langt vi skal ned. Vi vil jo gerne have, at der er en lille smule højt til loftet. Vil vi ikke? Vil vi ikke det? Det håber jeg, vi vil. Det tror jeg, vi vil. Lad os se. Jeg tror, det er nemmere, hvis jeg lige finder den størrelse på rummet, jeg gerne vil, og så kommer jeg tilbage, fordi ellers så får vi brugt en forfærdelig masse tid på ingenting, nemlig. Okay, venner. Så er vi sådan rimelig klar her. Nu kan I se, nu har vi rummets størrelse. Bortset fra den her over, der er fjernet lidt for meget. Sådan der. Godt. Det er rummets størrelse. Det her, det skal erstattes med en farve på et tidspunkt. Det skal vi finde ud af i det her afsnit. Man kan se, så har vi både et loft, men så skal vi også have et gulv. Og lige nu, så kan vi prøve at se her. Så har vi, kan vi lave en stand her, en stand her, en stand her, og her indgangen. Det bliver skide godt, venner. Det bliver sindssygt godt. Det første, jeg tænker, vi skal have gjort, det er, at vi skal have lavet et gulv. Og vi er simpelthen nødt til at lave et gulv, som bare er sindssygt lækkert. Sindssygt lækkert, venner. Måske kan vi finde noget clay, som vi kan lægge ret langt rundt her. Det kunne vi prøve. Lad os prøve at se, hvad har vi... Kan vi ikke bare købe noget clay? Det kan vi godt. Vi trykker på shop. Sådan der. Og så kan vi prøve at se en gang. Så skal vi have noget clay. Nå ja, forresten, jeg kan se, at jeg kan ranke op nu, så der er nogen, der har givet mig en masse penge. Tusind tak til dem, der har givet mig penge. Jeg skal beklage, hvis at jeg ikke får set det ordentligt. Det er jeg selvfølgelig ked af. Men lige her, når jeg sidder og bygger og sådan noget, så holder jeg ikke super meget op med øje med chatten, desværre. Så, men jeg sætter ikke desto mindre, så sætter jeg utrolig meget pris på det, der bliver givet. Så tusind tak for det. Det er rigtig, rigtig pænt af jer. Så fik vi ligesom det på det rene. Så kan vi se, så har vi en kant rundt her. Så er spørgsmålet. Om vi skal have en kant mere sådan. Om vi skal have sådan en rigtig kant der. Der. Godt. Det tror jeg faktisk ikke er helt dumt. Og så skal vi have noget i midten selvfølgelig. Der kunne vi måske bruge det der sådan trædesign, vi har set før. Vi kunne selvfølgelig også mixe en anden form for clay ind. Det kunne vi også. Men jeg kunne måske godt tænke mig at mixe noget træ sammen her. Det kunne være ret sjovt. Måske skal vi bruge planks og ikke logs den her gang. Og det er faktisk ikke helt dumt. Det kan godt være, at I sidder og tænker, nej, det er den værste, det er nogensinde har fået. Eller det er en af de værste, det er den nogensinde har fået. Og det er også helt okay. Det gør ikke noget, at man tænker sådan. Men nogle gange er vi nødt til at prøve noget nyt. Lad os prøve at se her. Vi skal af med noget jord. Er det min jordkiste? Det var det ikke. Det er min klækiste. Hvor er min jordkiste? Er det jord? Det er jord, det der. Godt. Nogle gange kommer der lige sådan en lag spike, og så skal nogle af tingene tilbage. Okay, sådan der. Yes, lad os se her. Det er det her, så vi skal have noget oakwood plank, vi skal have nogle acacia, vi skal have noget birch, og vi skal måske have sådan noget dark oak. Så har vi sådan fire forskellige, og den her kan vi lave om sådan der. Godt. Lad os prøve at se her, hvad vi kan få ud af det her. Det kan jo, det værste, der kan ske, det er, at det bliver møghamrende grimt, og det går jo nok, hvis det skulle være tilfældet. Det tager jeg ikke så tungt. Okay, lad os prøve at se. Det kan være, at vi skal starte med en mørk for at bryde kontrasten lidt. Så gør vi sådan der, så tager vi dum, og... Ja, det skal nok blive rigtig grimt. Så det elsker vi det her. Vi elsker det allerede, det bliver super grimt. Så det skal nok blive godt. Sådan der. Godt være, at vi skal have en anden kant rundt om den. Men det kan jeg lige finde ud af. Efter den orange, så var det birch. Yes, og efter birch, så var det oak. Og efter oak, så var det vist den her. Yes. Se, det er faktisk ikke helt dumt. Men vi skal måske have en ramme rundt. Skal vi ikke? Hvad hvis vi fik en mørk ramme rundt her? Lad os lige prøve det en gang. Sådan her. Yes. Fjerner vi lige her. Jeg tænker en anden form for clay måske. Der var sådan en mørk gang clay, vi kunne købe. Så lad os lige prøve det. Der var en enkelt en. Vi gør det sådan der. Der var noget at komme til at fjerne. Der. Godt. Eller har vi diamant på os? Vi har diamant på os, venner. Så kan vi da lige få lavet det ordentligt. Sådan der. Godt. Hvad med herovre? Der mangler noget iron. Sådan der. Iron. Godt. Og så går vi ind i shoppen en gang. Lad os prøve at se her.
shop, og så kunne jeg godt tænke mig noget af den mørke klæde, der var herovre. Jeg tror, det var ikke der. Det var her, den var. Cyan. Den grå her, den kunne jeg faktisk godt tænke mig at prøve at eksperimentere lidt med. Jeg tror, det kunne blive rigtig godt. Det kan også være, at det bliver noget værre møg. Nu prøver vi lige at se her. Sådan her, yes. Godt, væk med den der. Og... Hvis vi nu gør det hele, den grå der måske, så er det måske bedre. Lad os prøve at se. Ved du hvad, ja, det ved du hvad, giv mig lige et øjeblik. Ja, så det blev rigtig grimt det her. Det kører vi med, fordi når folk kommer hernede, ikke? Når de kommer ud, tænker jeg, nej, nu skal vi gøre en kugle, og siger hvad satan, hvorfor er det her gulv så grimt? Og så går de hen og bruger alle deres penge i min job. Det er sådan, jeg tænker, det sker. Det gør jeg. Okay, skal vi få fyldt de væg ud? Jeg tror måske, jeg har nok til det her. Lad os prøve at se. Vi kan lige så godt få gjort sådan et helhedsindtryk her. Jeg tænker, vi bruger den dejlige mandige magenta farve her. Sådan der. Det skal nok blive godt. Det skal nok blive godt. Ja, ja, det gør det faktisk ganske udmærket. Ganske udmærket. Så det skal nok blive godt. Men en ting, der er lidt værre, det er, at vi skal finde ud af at sælge et eller andet. Vi skal sætte nogle shops op, som kan sælge noget. Vi skal også finde design til nogle shops. Sådan der. Vi skal have nogle små boder herinde. Det skal vi. Og det skal nok blive rigtig grimt. Åh, ja, vi må se ad. Sådan der. Jeg prøver nogle ting, som jeg udenbart ikke har prøvet i Minecraft før. Sådan mixe meget på den her måde. Det har jeg ikke gjort før. Mange gange så er jeg sådan... Så tænker man, nu skal jeg lave verdens pæneste ting, og så går man stå, fordi at så man kommer i tanke om, nå ja, men jeg bygger jo ikke pænt. Så, og så har man jo et problem lige der, ikke? Ja, så det er... Okay, magenta, den der. Og vi køber lige en lille stack af dem. Sådan der. Så har vi det på det rene. Godt. Så er det på plads. Lad os se. Vi kunne jo godt gøre, ligesom vi har op ovenpå her. Lave sådan en her rundt, for at få noget sæt torches på. Ej, det er jeg ikke vild med. Det bliver for lavt til loftet. Okay, vi skal finde ud af at lave nogle stande her. Lad os prøve at se. Så vi skal have gang i nogle kister. Det er helt 100. Mm-hmm. Så vi skal have nogle kister op den her vej, tænker jeg. Ja. Vi skal der. Okay. Det må vi se på. Lad os se. Jeg vil starte med nogle kister. Okay, venner. Nu skal vi se her. Her har vi tre kister, så her har vi har 3-6. Vi har 9 kister i alt med ting, som vi kan sælge. Vi skal så finde en måde at gøre det her rigtig pænt på, så folk kommer ind og tænker, jeg skal købe nogle ting her. De behøver ikke nødvendigvis sige det på den måde, men hvis det er det, der skal til, så er det, der skal til. Okay, lad os se en gang. Hvordan får vi dem til at sige, det skal jeg købe det her? Så det ved jeg lige ikke. Nu skal han lige tænke en gang. Lad os prøve at se. Kunne vi lave noget rigtig grimt? Et rigtig grimt mix af en art? Vi skal ligesom lave noget, der går rundt her, ikke? Så det ser sådan rigtig specielt ud. Det er det, vi går efter. Jeg tror, vi skal have gang i noget træ. Vi skal have gang i noget træ. Så det må vi gøre. Op i kisterum. Sådan her. Op og så ned. Sådan der. Lad mig prøve at se. Så har vi noget wood. Vi har noget acacia wood. Ja, oak wood og acacia. Det kan vi sagtens arbejde med. Hvorfor er der ikke lyd? Hvorfor er der ikke noget lyd? I don't even know, man. Jeg kan ikke høre mine kister. Der er noget galt med mine kister. Min kister går i stykker. Freak, min kister går i stykker. Skynd jer lige at sige til Freak, min kister går i stykker. Så må han fikse dem. Sådan er alien. Okay, lad os prøve at se her. Ja. Interessant valg. Ellers så... vi kan jo ikke grave ind i den her. Det er jo også det, der er problemet. Så vi er nødt til at gøre et eller andet rigtigt mærkeligt her. Lad os se. Der. Og så skal vi have noget op i toppen her. Den her, det er ikke en, vi kan fjerne med. Nej. Det er det ikke. Den kan vi ikke gøre så meget ved. Så det vi skal have en form for stær op her, måske. Fordi jeg går ikke ud fra, at vi kan gøre noget her. Nej, det kan vi nemlig. Det kunne godt være, at de havde gjort et eller andet, så man kunne det. Men nej, det kan man ikke. Aha. Lad os se en gang. Det skal nok blive rigtig interessant, det her.
Hvis jeg nu lige laver en workbench en gang, så kan vi måske få fingrene... Ja, det var så ikke en workbench, det der. Det var nogle træstuber. Okay. Der. Lad os se. Så hvis jeg... måske den her. Lad os lige prøve. Hvordan bliver det, hvis vi gør sådan der? Ja. Så kan den åbne i hvert fald. Okay. Det er et bud. Hvordan kan vi gøre den grimmere herover? Så kan vi gøre sådan her. Der. Og så er vi ligesom sådan. Og hvis vi så tager alles yndlings acacia herover også, så er der ligesom... Så har vi ligesom ramt det grimmeste af det grimmeste nu. Det skal... Ved du hvad, det her, det bliver skide godt. Så når folk kommer ind, de vil gøre alt for at smide deres monitors efter os. Måske skulle vi i virkeligheden gøre sådan her, lad os prøve at se. Bare for det mat. Ja, det giver faktisk et bedre look. Sådan der, det gør vi. Det gør vi sgu. Sådan der. Godt. Og så skal vi også gøre det med acacia herover. Ellers så kommer det til at se helt sort ud. Sådan her. Godt. Ja, jeg synes faktisk ikke, det er helt dumt, det der. Sådan, det kan godt være, fordi jeg har set så mange grimme ting nu, at jeg bare tænker, ah, men altså, det er lidt pænere end normalt. Så. Det kan også godt være, det er derfor. Jeg ved det ikke. Men jeg synes ikke, det er så slemt, som det kunne have været. Så det må vi se. Lad os se en gang her. Godt. Og så skal vi have nogle torches på her. Hvor kunne det være? Vi skal have nogle inde i hjørnerne, det er helt 100. Der. Der. Og... her. Måske skal vi i virkeligheden også gøre sådan. Lad os prøve at se her. Aha. Bare for at det matcher det andet jo ikke. Det skal jo nødvendigt ikke matche. Lad os, fordi vi går rigtig meget op i, om det matcher nemlig. Vi kunne jo også godt sælge noget. Der kunne faktisk godt være noget her. Det kunne da faktisk godt. Sådan der. Det kunne da sagtens. El, du er genial. Åh, tak skal have, El. Tak skal have. Sådan der. Vi skal sælge så mange ting som muligt. Jeg ved ikke, hvad vi skal sælge, men vi skal nok finde ud af det. Lad os prøve at se her. Ja. Det her, det kunne godt fungere. Nu skal vi bare have sørget for at lyse op bedst muligt. Lad os prøve at se. Det bliver måske også for meget godt, ikke? Hvis vi nu holder den her tanke med her. Sådan der. Det bliver skide godt. Sådan der. Når vi gør det på den her side, så er jeg faktisk rimelig vild med det. Der. Der. Og der. Flot. Behøver vi så den her over? Det gør vi faktisk ikke. Okay, lad os prøve at se en gang her. Hvis jeg husker rigtigt, det er ikke sikkert, at gøre det, men vi kan prøve at teste på den her. Lad os prøve at se. Skriv den mandige... Den mandige... L. Så skal vi være... Vi vil gerne sælge... Skal vi sælge stacks her? Hvad skal en stack koste? Det kommer selvfølgelig an på, hvad det er. Men skal vi skrive... skrive 10.000. Jeg ved ikke, hvad vi skal sælge. En stack. Lad os prøve at se. Vi kan sælge mandige ting, så vi skriver magenta clay. Lad os prøve at se. Kan vi finde ud af det? Kan vi sælge det? Shoppen er lavet korrekt. Okay. Så hvis jeg sætter noget, en masse magenta clay ind her. Aha. Det er bare en test. Det er højst sandsynligt ikke det, vi skal sælge nemlig. Lad os prøve at se her. Okidoki. Det var den her kiste. Kan vi lige sætte noget af det her ind, og sætte noget af det andet ind. Der. Den purple, den er magenta. Okay, så prøver vi at sætte noget af det ind, og så kan vi jo eventuelt lukke op for folk lige om lidt, fordi folk de står og råber og skriver og siger, Elia, vi vil gerne ind, vi vil gerne ind. Åh, ja. Det må vi se, om vi kan finde ud af. Så sætter vi det ind, den her. Magenta. Jeg kan ikke huske, hvad vi køber det stykket, eller hvad vi køber stakken for i shoppen. Det kan vi lige prøve at se. Det er højst sandsynligt en rigtig god handel, de kan gøre sig, og den er sindssygt dårlig for mig, højst sandsynligt. Men det kan vi lige hurtigt teste. Magenta, det koster 320.000. Så det her, det er et røverkøb, venner. Det er et røverkøb. Okay, lad os, så er vi klar. Nu skal vi op og lukke op for folk. Sådan der. Kom så, folk. Nu skal I ind i butik. I skal ind i elgebutik. Sådan, folk kan bare komme ind. Sådan. Lad os prøve at se. Du overlevede. Dejligt, du overlevede. Sådan. Nu står I nede i hoppen. Og du overlevede også. Skal I ned i shop her? Skal I ned i shop? I skal ned. Du snyder os. Nå, jallemanden. Sådan. Køb min clay. Køb min clay. Skal lige se, om det virker. Ja. Den virker der. Jeg ved ikke, om de kan købe magenta clay, eller hvad det er. Nu må vi prøve at se.
Jeg kan godt trykke. Det er blevet flot. Ja, det er blevet rigtig flot. Jeg synes faktisk, det er blevet meget godt. Jeg kan meget godt lide det. Sådan der. Man kan ikke paye 1 milliard. Okay, jamen det er fint. Det er flot. Folk elsker det. De kan godt lide min shop her. Som man jeg håber, at folk kan flyve, når de kommer ind. Ellers går... Clay, den er ikke... Okay, så den er ikke sat ordentligt op. Ja, ja. Så det... nej. Så ved du hvad? Så nu laver vi lige noget andet her. Nu gør vi lige sådan her. Lad os prøve at se, at vi skriver den. Mandy L. Og så var det antal. Vi sælger en stag. Det vil vi sælger 32, faktisk. Sådan der. Og så begynder prisen. Så skriver vi 300.000, ja. Og så skriver vi, hvad den hedder, coal. Sådan der. Sådan. Så prøver vi sgu den, venner. Kan jeg lige komme ind i den, tak? Kan jeg lige komme ind i den? Sådan. Der. ja, den, jeg tror, den virker. Sådan, kan vi lave det her om? Yes! Sådan der. Så pludselig smider vi det ind her. Bum, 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 bum. Sådan der, mand! Så, nu skal det nok blive godt. Oh yeah. Jeg tror, det virker nu. Ja. Det må vi finde ud af. Hvad hedder det? Coal ore? Nej, det hedder bare coal. Fint nok. Godt. Fix hullet. Hvad for et hold? Nå, hullet. Nej, det er meningen. Fordi så kan... Åh, her. Det skal nok blive godt. Skrev han hullet? Nej, det er så hullet. Ah, ja, men jeg tror, han mener hullet. Jeg tror, han mener det her. Okay. Det kan være, at fikse det på et tidspunkt. Folk, de falder ned og dør. Jeg fik mig lige den her hoe her. En super hoe. Det er meget godt. Det er faktisk en god shop, jeg har her. Jeg kan sælge nogle af de ting, som jeg får. Folk, de tager mig. Men ved I hvad, venner? Jeg vil bare sige tusind tak, fordi I har siddet og set med. Jeg håber, I nåede det her afsnit, hvor vi kom i gang med shoppen her. Hvis I har nogle gode idéer til, hvad vi bør sælge, så skriv det ned i kommentarfeltet. Så tager jeg kig på det næste gang. Og selvfølgelig, hvis I har en god idé til, hvad vi kan gøre med spørgsmålstegnsrummet derovre, som vi ikke ved, hvad vi skal have endnu, så må I også gerne skrive det ned i kommentarfeltet. Ellers så ses I bare næste gang, venner. Hej hej.